Sommermånederne juni og juli er præget af korte, lyse nætter, og de fleste vil nok satse mere på dagaktiviteter end på sene nætter med stjernekiggeri. Om dagen kan man dog også dyrke lidt astronomi gennem at studere solen. Hvis man har et ordentligt solfilter eller et decideret solteleskop, kan man for eksempel se solpletter og protuberanser. Det bliver emnet for en senere video. Følg med her for at få at vide, hvad der er at se i de mørke timer. De fire planeter, Venus, Mars, Jupiter og Saturn, kan man se tydeligt. Desuden byder sommeren på en måneformørkelse, og vi passerer sommersolhverv, hvorefter nattemørket langsomt vender tilbage. Vi har gennem forårsmånederne vendet os til at se Venus' klare lys på himlen hele aftenen. Men i begyndelsen af juni er den ikke længere synlig, da den ligger for tæt på solen set her fra jorden. Hen imod slutningen af juni dukker planeten op igen på den anden side af solen, så nu bliver det morgenhimlen, der pyntes af Venus. I begyndelsen som et tyndt sejl. Men i løbet af juli måned vil den stå højere og højere på himlen, og formen vil vokse sig tykkere. Den 19. juni kan man tidligt om morgenen se månen kun et par grader fra Venus. I løbet af formiddagen bevæger månen sig tættere og tættere på Venus, og kl. 10 okkulteres Venus af månen. Det vil sige, at månen glider ind foran Venus og dækker for den. På det tidspunkt står solen dog højt på himlen, og man behøver et større teleskop for at kunne få et glimt af Venus. Hvis man forsøger, gælder det om at være forsigtig, da solen er i nærheden, og den skal man absolut ikke komme til at kigge på i et teleskop uden solfilter. Den 17. juli mødes månen og Venus igen på morgenhimlen, men de holder pæn afstand, og der er ingen okkultation i den omgang. Vores ydre naboplanet, Mars, kan nu ses fra de sene nattetimer til solopgang, og planeten står noget højere på himlen, end den gjorde i forårsmånederne. Den 13. juni kan Mars ses i følgeskab med månen mellem kl. ca. 2.30 og 3.30 om natten. De to mødes igen den 12. juli og kan ses mellem kl. 1 og 4 om natten. I 2020 giver sommermånederne den bedste mulighed for at se solsystemets to største planeter, Jupiter og Saturn. Den 14. juli er Jupiter i opposition til solen, og kan dermed ses på himlen hele natten. Og den 20. juli sker det samme for Saturn. Planeterne står dog ganske lavt på himlen fra danske breddegrader. Den 9. juni danner de to planeter og månen en fin lille trekant, som man kan se mellem kl. 1.30 og 3.30 om natten. Den 12. juli om morgenen mellem kl. 3 og 4 er der en mulighed for samtidig at se de fire planeter Venus, Mars, Jupiter og Saturn samt månen spredt ud på himlen mellem øst, syd og vest. Den 5. juni om aftenen kan man opleve fuldmånen gå gennem en såkaldt halvskyggeformørkelse. Det er ikke en total formørkelse, så hvis man stod på månen, ville man kun se jorden dække for en del af solen. Set fra jorden vil den nederste halvdel af månen se lidt mørkere ud end resten, men effekten er ret beskeden. Formørkelsen når sit maksimum kl. 21.24. Den 22. juni er det sommersolhverv. Det sker, når jordens nordpol peger mest ind mod solen. Dermed står solen højt på den nordlige halvkugle. Denne dag er årets længste, og nattemørket er årets korteste. Sommeren er i fuld gang. Da jordens sydpol nu peger bort fra solen, er situationen den modsatte på den sydlige halvkugle. Dagene er korte, solen står lavt på himlen, det er koldt og midt på vinteren. Dagene bliver længere, jo nærmere mod Nordpolen vi bevæger os. Nord for polarcirklen er solen oppe 24 timer denne dag, det der kaldes midnatssol. Helt ekstremt er det på Nordpolen. Her har solen været over horisonten konstant siden forårsjævndøgnet den 20. marts, og den bliver oppe helt til efterårsjævndøgn et halvt år senere. Til gengæld ser Nordpolen ikke noget til solen hele vinterhalvåret.